Mads Nørgaard taber desværre 1-0 i dag, men præstationen på banen ser egentlig okay ud udefra. Hvordan løb du selv rundt med? Hvad for en følelse løb du rundt med? Lige nu er det en rigtig sløj følelse at have tabt 1-0. Det var ikke en kamp, vi havde ønsket, det her skulle ske. Langt hen ad vejen har vi jo rigtig, rigtig god kontrol. Vi har jo bolden hele tiden, føler vi. For sådan skabt lige ved næsten, og for at skabe nogle store chancer, så er det jo bare tjerne, at de skal score på en eller anden tilfældig dødbold. Men langt hen ad vejen er okay, men det gav desværre ikke 3 point. Hvad er det gode, vi kan tage med fra i dag? Jamen altså, det gode er, at vi kommer på Esbjerg Stadion og styrer kampen så meget, som vi gør. Vel også lige ved næsten. Så der er selvfølgelig nogle ting. Lige nu fylder nederlaget nok lidt mere, end jeg lige kan stå op og opbremse de ting, som der er positive. Så altså, hvad var det for en gruppe drenge, du har dernede, og hvordan tager man det ligesom videre? Det var et slukket omklædningsrum, der var lige nu. Det var en kamp, vi følte, vi skulle have mere ud af, end vi fik resultatmæssigt. Så derfor var det meget, meget skuffet omklædningsrum. Men det var så også en masse skuffede drenge, der virkelig var klar til at okay, og skulle have det vasket væk. Det var også den følelse. Så lige nu en kæmpe, kæmpe skuffelse over, at vi ikke som minimum fik 1 point med. Det lykkedes ikke, så må vi jo få 3 point i næste kamp. Tak, Martin.